Helligdommen, den himmelske helligdom, er et af de emner, til man meget sjældent hører, at det bliver talt om, og dog er det nok det vigtigste emne i hele Bibelen, for hvis ikke Jesus gjorde tjeneste i den himmelske helligdom, så vil der ikke være mulighed for frelse. Sandhedens stemme forkynder de sandheder, der er behov for, og helligdomstjenesten er et af de emner, som er blevet forsømt igennem mange, mange år, og som ikke er blevet forkyndt, som det burde. Sandhedens stemme er en del af Bibelskolen, der med over 5.000 sider af studier, emner, test din bibelviden og meget andet, er et af de største kristne danske steder på nettet. Denne film er ikke et studie eller en grundig gennemgang af et bestemt emne, men er ment som en appetitvækker. Forhåbentlig får du lyst til under Guds ledelse at studere dette emne virkelig grundigt. Der er en himmelsk helligdom, og det var den, at Moses han så i et syn, da han fik besked om, at han skulle bygge en jordisk helligdom. Vi har den jordiske helligdom her, og vi har den himmelske helligdom her. Det var Moses, der så den himmelske helligdom, og fik at vide, hvordan den jordiske skulle bygges. Og han fik også at vide, at du skal rejse en bolig, sådan som du fik det at se på bjerget. Altså, det skulle gøres på den måde, som Gud havde vist ham. Den himmelske helligdom er i dag stadigvæk aktiv. Den jordiske helligdom ophørte ved Jesu korsfæstelse. Det er Jesus, der hver eneste dag lægger røgelse sammen med de hellige bønner. For hvis ikke han gjorde det, så ville vores bønner være uacceptable for Gud. Den jordiske helligdom var et kopi af den himmelske, for at vi skulle vide, hvordan at frelsesplanen den fungerer. Og derfor så var det meget vigtigt, at Moses han lavede alt efter det forbillede, som Gud viste ham. Dette, den helligdommen bestod af en forgård, som var udenom af hele det helligdommen, hele templet. I forgården der var der et brændofferalter, og der var en vandkumme. I selve helligdommen bestod af to afdelinger, det forreste og det bagerste, også kaldt det hellige og det allerhelligste. I det hellige, det vil sige det forreste rum, der var en lysestage, syv armet lysestage, og så var der et bord, som var kaldt skuebrødsbordet. I det allerhelligste, det var det bagerste rum, der var der det røgelsesalteret, og der var pagtens ark. Pagtens ark indeholdt de to stentavler med Guds lov. Jesus han gør i dag tjeneste for dig, og uden denne tjeneste, så ville vort åndelige liv være nul. Han blander sin hellige røgelse i vores bønner. Jesus han er vores ypperste præst. Han er den eneste, der kan gå i forbøn for os. Han kan forsvare os i den undersøgende dom, som snart tager sin begyndelse. Når Jesus han kaster røgelseskart, han står med røgelseskart, som er fyldt med røgelse og lægger det til de hellige bønner, til vores bønner, for at de kan være acceptable for Gud. Men på et tidspunkt så kaster Jesus røgelseskart, og når han gør det, så er muligheden for frelse slut. Denne film er som sagt ikke
et grundigt studie eller en grundig gennemgang af dette emne, men jeg håber, at det har været en appetitvækker, således at du under Guds ledelse, og jeg beder dig om at lægge mærke til, at det skal være under Guds ledelse, det skal ikke være under min ledelse, eller under Bibelskolens ledelse, og heller ikke under din præsts ledelse, eller nogen anden ledelse. Det skal være under Guds ledelse, at du virkelig ønsker at studere dette emne i dybden.